sidste halvdel af 900-tallet fandt religionsskiftet sted. Førhen var danskerne hedenske og asetroende, hvilket vil sige, at de troede på aserne, som er guder i nordisk mytologi. Eksempel herfra kan være Odin, Thor og Freja. Kristendommen er grundlæggende en anden type religion end den nordiske, og derfor medførte kristendommens indførelse nye holdninger til liv og død, familie, individ og ægteskab, gudsdyrkelse og religiøs organisation. Det tog sin tid før kristendommen blev indført endeligt i Danmark. Man siger, at det var Harald Blåtand, der indførte kristendommen. Harald Blåtand var søn af Gorm den Gamle og Tyra Dannebrog, som rejste den lille Jellingsten omkring 950. Det er uklart, hvor stort Gorm den Gamles rige var, da der på den store Jellingsten står, at Harald Blåtand vandt sig hele Danmark. Harald Blåtand fik sønnen Svend Tveskæg, som i 980'erne gjorde oprør mod sin far og jagede ham ud af landet, hvor han døde. Derefter blev Svend Tveskæg konge og deltog senere i flere angreb mod England. Ifølge Vidukind af Corvi har Harald udfordret Popo til at bevise, at kristne gud fandtes ved at bære jernbyrd. At bære jernbyrd er at bære glødende jern i sine bare hænder uden at få brændsår. Hvis Popo ikke fik brændsår, ville den kristne guds eksistens og overlegenhed over for de hedenske guder være bevist. Popo overbeviste Harald, og Harald forbød danerne at dyrke de hedenske guder. Harald Blåtand var en snedig konge og var også klar over, hvor smart det var at kunne fortælle sydeuropæerne, at Danmark var kristen. På den måde undgik han de korstog, sydeuropæerne kunne finde på at føre mod Danmark. Anlægget i Jelling startede med en skibssætning formodentlig på første halvdel af 1900-tallet. Store sten blev stillet op, så de dannede formen af et vikingeskib, som var ca. 170 meter langt, Nordens største. Skibssætningens nordspids begyndte ved en bronzealderhøj. Anden fase af anlægget var Nordhøjen med et gravkammer fra lige før 960, som var tomt, da det først blev udgravet i 1820 eller 21. Tredje fase var opførelsen af en sydhøj uden gravkammer, bygningen af den første kirke og opstillingen af den store Jellingsten præcis i midten mellem de to høje og præcis på middellinjen af skibssætningen. Det må være sket omkring 980 eller senere. Skibsgrav kendes fra perioden som en hedensk reaktion på den nye kristendom. Måske er skibssætningen Gorms monument over den hedenske dronning Tyra. Nordhøjen har måske været Gorms grav, hvor Harald så flyttede ham til sin nye kirke, efter at Harald var gået over til kristendommen. På en lille Jellingsten står der: Gorm konge gjorde runer disse efter Tyra kone sin Danmarks brud. Det betyder, at Gorm stillede en lille sten op som et mindesmærke efter Tyra, som han mente var Danmarks brud. På den store Jellingsten står der: Harald konge bad gøre runer disse efter Gorm fader sin og efter Tyra moder sin. Den Harald, som så vandt Danmark alt, og Norge og danerne gjorde kristne. Den store sten har Harald brugt som bevis på, at han vandt Danmark og gjorde dem kristne. Den lille Jellingsten samler ikke lige så stor interesse som den store. Dog kaldes den alligevel Danmarks navneattest og betyder derfor alligevel noget for Danmarks historie. Den store Jellingsten, som Harald Blåtand har opført, har stor national værdi i dag. Den er symbol på vores tro og kaldes også Danmarks dåbsattest. I det danske pas er der i dag et billede af Jellingstens fremstilling af Jesus. Jellingedynastiet har altså haft stor betydning for Danmarks historie.